De fleste af jer kender mig jo. Hvad skal vi lave på matematik 4? Det vil jeg starte med lige at give en lille kort oversigt over. Jeg kan høre, der er mikrofon på. Jeg havde egentlig ikke tænkt, at det var nødvendigt, men det kan være, at det er meget behageligt for jer, at jeg ikke behøver at råbe så højt. Men måske kan vi bare skrue en lille smule ned. Det er i hvert fald ikke nødvendigt med så meget lyd, tror jeg. Ja, lad mig starte med lige at fortælle, hvad det er, vi skal lave. I har jo alle sammen haft enten matematik 2, eller I har haft matematik 2H. Og hvad er det, I har set der? Hvis vi nu formulerer det en lille smule kort, selvfølgelig. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor... Det må vist være herovre. Nå, den virker ikke. Det starter godt, det her. Så. Nu tror jeg, vi vil være der. Så. Matematik 2, sagde jeg. Det kommer lige så langsomt. Hvis I kigger allerøverst, så kan I se, at jeg går ikke ind på nogle af emnerne i matematik 2, men jeg fortæller lidt om, hvad det er for et syn, I har haft på matematik i matematik 2. Nu kan I se, nu står det her. Så der er to punkter, jeg har sat op. Dels at forstå avanceret matematik, og dels være i stand til at anvende det. Og det, der ligger i det, er, at de af jer, der har været på matematik 2H, har set nogle beviser, men de andre af jer har ikke set ret mange beviser. Matematik har i høj grad haft status af, at det var noget, der blev formuleret. Der var en eller anden sætning, et eller andet resultat, og jeres opgave var udelukkende at anvende det. Så er der jo sket noget for nogle af jer på matematik 3. I kan se, at jeg stiller både matematik 3 og matematik 4 op her. Jeg sætter de to samme punkter på igen, stadigvæk at forstå og anvende, men der kommer to nye punkter på, nemlig at, hvad jeg kalder prove and derive. Nogle af jer vil sikkert sige, at prove og derive, det er to sider af samme sag, men der er lige en forskel på det. Fordi proof, bevis, det er jo typisk noget, som står i en lærebog. Det vil sige, der er andre, der har fortalt jer, beviset for sætningen foregår på den og den måde. Det vil sige, I skal sætte jer ind i, hvad andre har tænkt. Derive, det har en anden status. Det er den slags opgaver, hvor I får at vide, her er sætningen, men nu skal I finde ud af, hvordan det skal bevises. Og det er ulige meget mere kompliceret, fordi I selv skal finde vejen frem mod resultatet. Så de af jer, der har matematik 3, har set en lille smule af det. Og nu her på matematik 4 kommer vi til at se rigtig meget mere af det. Så på langt de fleste ugesedler vil der være nogle sætninger, som er formuleret i bogen, formuleret præcist, og jeres opgave er så eventuelt med hjælpelærernes hjælp at finde ud af, hvordan det skal bevises. Som I kan se, det er så matematik 3, for de af jer, der har haft det er så matematik 4 for os alle sammen. Hvad er så forskellen på matematik 3 og matematik 4, for de af jer, der lige har siddet og haft et 3-ugers kursus matematik 3? Og det I vil se, er, at de mål, vi har i kurserne, er faktisk forskellige. Matematik 3 er et fuldstændig traditionelt matematikkursus, hvor man tager udgangspunkt i nogle bestemte emner, topologi på RN for eksempel, og så udleder man alle sætningerne og beskæftiger sig med det 3 uger koncentreret. Og det vil sige, at det er i høj grad matematik, som ikke er så direkte forbundet til det studium, I har valgt, altså det at blive ingeniør i sidste ende. På det punkt er der en afgørende forskel til matematik 4, og det er så også det, der er grunden til, at der er blandt jer, der sidder her, er rigtig mange, der ikke har haft matematik 3. Der kommer rigtig mange af jer, som er fra andre studieretninger, f.eks. fysikere. Så jeg har siddet og talt op. Der er 29 fysikere på i år, og det er rekord. Det er jeg rigtig glad for, og til jer vil jeg så også lige sige, at vi har ansat en hjælpelærer, der er fysiker. Så det er altså forskellen her, at matematik 4, det vil også være det, jeg kalder en toolbox. Det vil sige, at matematik 4 skal introducere en hel masse matematiske begreber til jer, og vi skal gøre det, så det er godt for matematikerne, men vi gør det også samtidig, så det er i tråd med, hvad fysikerne har brug for. Altså fysikerne kan simpelthen bruge det her som et hjælperedskab til for eksempel kvantemekanik. Så der er altså to punkter i matematik 4, som er vigtige, og lad mig lige lægge det på her. Så altså, som jeg siger, at det er en toolbox, det er en redskabskasse, som vil give jer en hel masse ting, som I kan bruge, både som matematikere, i scientific computing for eksempel spiller emnerne en stor rolle, men også hvis I rent faktisk er fysikere, eller hvis I er elektroingeniører, eller I kommer fra en helt anden retning.
Så står der så lige den her. Den er vigtig for jer. Det afgørende punkt er ikke at beregne et eller andet. Og det skal I forstå på den måde, at det I jo er vant til, både for matematik 1 og matematik 2, er, at I typisk regner et eller andet ud, og I kan så sætte to streger under til sidst, og så har I et facit. Det kan I også i nogle af opgaverne i matematik 4. Jeg vil sige, I kan det i mindst halvdelen af de opgaver, vi kigger på, og formodentlig endda flere end halvdelen af opgaverne. Men det er ikke det der med de der to streger under, der er det centrale i kurset. Det centrale er det at forstå de koncepter, der ligger bag. Virkelig at komme ind bag huden på matematikken. Hvad er et vektorrum? Hvad er et underrum? Og hvad er alle de her forskellige koncepter, som vi kommer til at arbejde med? Og det er så derfor, at jeg sætter den sidste linje på her. Brug jeres instruktorer, brug jeres hjælpelærere. Det er utrolig vigtigt, fordi at hvis I sidder og har lavet et teoretisk argument for noget, hvem siger så, at I har fået alle detaljerne med? Det kan I faktisk ikke rigtig selv vurdere. Der er I brug for enten at spørge jeres hjælpelærer eller at spørge mig, for at få at vide, har I faktisk fået vendt de sidste matematiske detaljer, eller ligger der et lag i det, som I ikke er nået ned til endnu? Så vi har ansat tre hjælpelæger. Den ene er desværre syg i dag. Det er Gitte. Og jeg ved ikke, om det er lykkedes for de andre hjælpelæger at finde en erstatning for hende. Men i hvert fald så er der to hjælpelæger derovre, og jeg kommer også derover, når forelæsningen er færdig, og jeg lige har slappet af et lille øjeblik. Så vi er altså tre under alle omstændigheder. Så kom og brug os alt det, I overhovedet kan slippe afsted med. Nu nærmer vi os så langsomt, hvad faget faktisk skal gå ud på. Så her kommer så en oversigt over, hvad det er for noget. Og i virkeligheden kan man sige, at matematik 4 er skruet sammen på en lidt sjov måde, fordi det, man tit gør i matematik, er at starte med nogle ikke så generelle ting, og så langsomt så genererer man mere og mere generel teori. Det, vi gør på matematik 4, er det stik modsatte. Så der, I kan se, det er delt om i punkt 1, punkt 2 og punkt 3. Og det, vi starter med her, er det, jeg kalder nogle abstrakte koncepter. Det er de basiskoncepter, som vi følger os igennem hele kurset. Og de af jer, der har haft matematik 3, vil have set nogle af dem ret detaljeret, men altså set dem fra en anden vinkel, end vi kommer til at gøre her fra matematik 4. De af jer, som så ikke har haft matematik 3, vil umiddelbart sige, at alle de ord, der står her, er nye. Men det viser sig, at det er de faktisk ikke alligevel. Fordi at alt det første, der står her, normeret rum og Hilbertrum, det er noget, der generaliserer, hvad I kender fra matematik 1. Det generaliserer endedimensionale rum. Forskellen er her, at der taler man om uendedimensionale vektorrum, og det er typisk vektorrum bestående af funktioner. Men altså, det basale vektorrumskonceptet er noget, vi har set før. Og når I så kommer ned til det punkt, der hedder baser, så er det jo også et ord, I kender, fordi baser i endedimensionale vektorrum, baser i AN for eksempel, det er noget, I har kigget rigtig meget på i matematik 1. Så der er nogle ting, I kender her. Og selv når I kommer ned til punkt 4, Basic Operator Theory, så vil I se, at en operator, det er bare navnet for en lineær afbildning på et vektorrum, som eventuelt er uendeligt dimensionalt. Så det vil sige, også ordet operator er faktisk et, som I har stiftet bekendtskab med tidligere, nemlig hver eneste gang, I arbejder med en matrix, så er det jo en lineær afbildning, og det vil sige, i den forstand er det et eksempel på en operator. Så I vil se, det er en mere abstrakt vinkel på noget af det matematik, som I allerede kender fra tidligere. Og efter det, så sker det sjove, at så bliver kurset ikke mere abstrakt og vanskeligere på det punkt. Det bliver tværtimod mere konkret. Og det vil sige, efter at have indført alt den abstrakte teori her, så skal vi se, hvad er det så for nogle eksempler, der gør, at det her er vigtigt. Hvorfor er det vigtigt for eksempel i kvantemekanik? Hvad for nogle vektorrum optræder i kvantemekanik? Og der vil I se, der kommer rummene så ind her i kvantemekanik. Er det specielt et rum, der hedder L2, som I får en lille bitte introduktion til i dag, fordi jeg skriver nogle eksempler op, hvor jeg i nogle specielle tilfælde faktisk definerer de her rum for jer. Men den generelle definition kommer altså senere. I ser, der står så det rum, som faktisk bliver det vigtigste for os i hele kurset, L2, som er et funktionsrum. Og efter at vi så har taget skridtet ned til at kigge på nogle konkrete vektorrum, så bliver vi endnu mere konkrete til sidst. Vi konstruerer simpelthen konkrete funktioner. Og det vil sige, så er det helt nede på niveau med, at vi kan gå hen og tegne en graf, som vi har gjort tidligere. Og det sker i termer af for eksempel Fourier-transmissionen. Det sker også i termer af wavelet-teori, som faktisk ender med at være en stor teori for at konstruere ortonormalbaser inden for den ramme, vi taler om her. Men hvor det, der kommer ud i sidste ende, bare er, at man skal konstruere én funktion, der har en bestemt egenskab. Så det bliver meget konkret her, og også B-splines er meget konkrete funktioner. Det er nogle, hvor jeg kunne egentlig gå hen og lave en tegning her for jer nu og fortælle, hvordan de funktioner ser ud. Men når de kommer så sent i kurset, er det jo selvfølgelig, fordi vi placerer dem i en bestemt kontekst, nemlig konteksten af alle de funktionsrum, vi har indført i de første forelæsninger. Så det bliver mere konkret. Og det vil sige, i den sidste halvdel her, der kommer faktisk ikke så mange nye sætninger på banen. Det bliver i høj grad, at man konstruerer noget, der så giver eksempler på, hvad det er for noget teori, man har udviklet i de første uger. Så det her, det giver en lille oversigt over, hvad det er, vi skal lave i kurset. Så jeg synes egentlig bare, vi skal gå i gang med det første.
Jeg vil ikke lige starte med normeret vektorrum. Jeg vil starte med at gå et skridt længere tilbage, nemlig til det, I kender allerede fra matematik 1, de ganske almindelige vektorrum. Så lad os tage vektorrum som overskrift på, hvad vi skal lave. Og vektorrum, der har I jo set den generelle definition. Jeg vil ikke stå og skrive den ned igen for jer. I ved godt, at den generelle definition den indeholder en lang række betingelser. Et vektorrum er en mængde, som er udstyret med operationer plus og skalarmultiplikation, og så skal der være en lang række af egenskaber, der er opfyldt. Så jeg vil ikke skrive definitionen ned, så jeg vil bare sige, hvis I lige vil minde jer selv om, hvad definitionen er. Så er den faktisk gennemgået i bogen igen, altså i den bog, vi bruger i det her kursus. I kan kigge på det, der hedder definitionen 1, 2, 1. Så når jeg stiller det op på den måde, så ser det ud som om, nu er vi bare i færd med at lave ganske almindelig matematik. Det er vi også, men det, jeg meget gerne vil illustrere lige fra begyndelsen, er forbindelsen mellem matematikken i det her kursus, og så over til, hvad man faktisk bruger den til i praksis. Så som det allerførste, i stedet for at gå i gang med teorien, så vil jeg sige til jer, at vektorrum spiller også en rolle i praksis, altså i anvendelser. Og til det formål, så vil jeg skrive et lille eksempel ned for jer, som ikke står i den form, som jeg skriver det her i bogen. Der står en lille smule om det i indledningen til bogen, men ikke formuleret som et egentligt eksempel. Så normalt, når jeg skriver resultater ned fra bogen, så vil jeg så angive den præcise reference til, hvad det hedder i bogen. Og hvis jeg så bare kalder det eksempel, eller kalder det eksempel 1, 2, 3, eller så videre, så er det altså noget, som bare står på tavlen, noget, som I ikke finder i den form i bogen. Så det her det er altså eksempel 1, kan vi kalde det. Og der vil jeg tage udgangspunkt i, hvad man gør som ingeniør. Så ingeniører, de taler jo selvfølgelig en hel masse om funktioner, men de kalder dem ikke altid funktioner. Nogle gange kalder vi dem bare signaler i stedet for. Så hvad er det egentlig at have et signal? Hvad forstår vi ved et signal? Et signal, det er simpelthen en funktion, der typisk afhænger af tiden. Og lad os prøve at være helt konkret om, hvad et signal kan være. For eksempel kunne det jo være, hvad der svarer til den situation, vi har i dag, at der er en, der står og taler, så bliver der lavet en optagelse, og så går jeg hjem bagefter og lytter til det gennem en højtaler. Så det signal, vi vil kigge på, det skal simpelthen være spændingsvariationen gennem, eller strømvariationen i kablet ud til vores højtaler, når et bestemt signal afspilles. Så det eksempel, vi kigger på, kan være F af T, som altså så er strømstyrke i kablet til højtaler. Og nu sætter jeg så punktum her, så I forstår godt, hvad jeg mener. Altså man forestiller sig, at et bestemt signal afspilles gennem højtaleren. Så det, man jo så tit er interesseret i at finde ud af, er, hvad kan vi egentlig sige om det signal, der bliver spillet? For eksempel kunne det jo være situationen med talegenkendelse. Man vil godt finde ud af, om det faktisk er Angela Merkel, der bliver aflyttet af Obama, eller en eller anden, der bliver aflyttet. Altså man vil gerne genkende, hvad er det for en person, der faktisk har talt. Og til det formål, så kigger man så på signalet. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har prøvet at kigge på sådan en strømstyrke i et kabel ud til en højtaler. Nu skal jeg vise, hvordan sådan noget ser ud. Det her det er et ganske kort signal. Det er en, der har sagt ordet alone, altså alene. Og så bliver det så afspillet. Og det er et signal, der ser ud som den kurve, I ser her foroven. Så det tager alt i alt ca. 0,17 sekunder at sige alone. Og det er den strømstyrke, der så varierer den. Det er så den kurve, der går her. Den bliver man ikke ret meget klogere på. Det, man så kunne finde på at gøre, var at zoome ind på en del af intervallet. Og det kan I se, det der er sket her forneden. Der er zoomet ind på et lille kort signal fra 0,12 sekunder op til 0,17. Altså 0,05 sekunder, og der varierer signalet så på den her måde. Og så spørger man igen sig selv, kan man genkende, hvad det er for noget? Kan man for eksempel genkende, om det er en mandstemme eller en kvindestemme, der taler? Det kunne være det første skridt. Og så kigger jeg på det der, og så finder man ud af, at I kan ikke sige noget som helst om den person, der taler ud fra det her. Så skal man selvfølgelig finde på noget nyt. Og det, man så har gjort, er at indføre det, der hedder Fourier-transformationen.
Nu vil jeg så skrive Fourier-transformationen ned. Fourier-transformationen er noget af det, vi kommer tilbage til i kurset, så nu skriver jeg bare ned, hvordan den ser ud, og så vender vi tilbage til den senere. Så Fourier-transformationen. Af vores funktion f af t. Fourier-transformationen af en funktion, det giver os en ny funktion, som vi betegner med f og så en lille hat for oven. Så f og med hat for oven, det er altså en funktion, der, som vi knytter til den givne funktion. Det vil sige, at vi skal også fortælle, hvad er f hat så regnet ud i et bestemt gamma. Og det bliver simpelthen defineret på en bestemt måde, nemlig i termer af et integral. Det defineres som integral fra minus uendelig til uendelig. F af x, I tager altså alle funktionsværdierne, og så ganger I dem sammen med en kompleks eksponential funktion. E i minus 2 pi i x gamma, og så integrerer I med hensyn til x. Og så spørger jeg selvfølgelig jer selv om, hvorfor skal vi kigge på den? Hvad vil den gøre for os? Og det man kan vise, grunden til den er vigtig, er, at mængden af frekvens i vores signal med lige præcis frekvensen gamma, den måles af, hvor stor den her er, altså den numeriske værdi af f hat af gamma. Så mængden af, altså indholdet af frekvens, så altså for at være helt præcis, indholdet af svingninger, med frekvens gamma, det måles af, og så kigger vi på numerisk værdi af f hat gamma. Så det betyder, udtrykt med ganske almindelige danske ord, er, at hvis I kigger på et signal, hvor frekvensen gamma ikke optræder, så er det her tal lige med 0. Men hvis I forestiller jer, at I rammer en frekvens, hvor der er en, der står og hammer på en stor tromme med den frekvens hele tiden, så vil der komme et meget stort tal for den her værdi. Altså som udtryk for, at lige præcis den her frekvens optræder altså ofte i vores signal. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud, når vi kigger på det her konkrete signal, som vi altså ikke kunne sige noget om i det rigtige domæne. Hvis vi så kigger på det, vi kigger på en graf af Fourier-transformationens numeriske værdi, så får vi en kurve frem, der ser ud på den her måde. Og så spørger vi igen os selv, kan vi sige noget om det? Og svaret er jo ja, fordi vi kan se, at der åbenbart er en frekvens, der optræder meget mere end alle andre. Den ligger lige der omkring 450-500 hertz. De af jer, som har spillet i et orkester eller har gået til en koncert, vil opleve, at når man stemmer instrumenterne i et orkester, så er der altid en, der går hen til klaveret og trykker kammertonen, som er et A. Den har frekvens 440 hertz. Og det er ret præcis den frekvens, der dominerer her. Så det vil sige, det I kan aflæse ud af det her er, at det er ikke en lys, skinger stemme i hvert fald, men det er heller ikke en meget dyb, maskulin stemme. Så det er sådan en, der ligger i mellemlejet. Altså formodentlig en lys herrestemme eller en mørk damestemme. Et eller andet i den stil. Så det vil sige, ved at kigge på funktionen i det her domæne, så kan I pludselig aflæse noget information, som I ikke kunne aflæse ud af selve signalet. Og så er jeg selvfølgelig, spørger jeg selv, hvad er det så at gøre med, hvad jeg siger heroppe, at vi taler om vektorrum, og at vektorrum spiller en rolle i vores anvendelse. Der er jo ikke rigtig nogen forbindelse i øjeblikket. Men sagen er jo den, at vi har indført et matematisk redskab, og hvis vi vil kigge på det matematisk, så er vi nødt til at fortælle, hvornår det her er veldefineret. Og sagen er så, at Fourier-transformationen, det ser vi, når vi kommer til at indføre den til den tid, den er veldefineret på et bestemt vektorrum. Så når jeg skriver, kan vise, så dækker det altså over noget, vi kommer tilbage til, at f hat, Fourier-transformation f hat, er defineret på, og nu kommer så kodeordet vektorrum, og her ser I så allerede nogle af de betegnelser, som jeg indførte for lidt siden. Det viser sig, at det vektorrum, vi kigger på, er det, der kommer til at hedde L1, og så i parentes R. Det er et af de rum, som jeg bare kaldte LP for lidt siden, og det er defineret som mængden af funktioner f, der går fra f og ind i R, eller enten ind i de reelle tal eller det komplekse tal, som opfylder en bestemt betingelse. Og den betingelse, der skal til, er, at integralet fra minus uendelig til uendelig af funktionen f af x numerisk, d,
dx, det skal give os et endeligt tal. Så her begynder I så næsten at kunne se, hvorfor vi bruger betegnelsen L1 på R. At der her står de reelle tal, det er fordi, vi integrerer fra minus uendeligt til uendeligt. Det er simpelthen fordi, vi kigger på funktioner, der er defineret på hele den reelle akse. Og grunden til, at der her står et tal, er, at funktionen bare betragtes numerisk i første. Man kunne også have sat et lille p på her, og så havde betingelsen været præcis den samme. Så skulle der bare have stået en skrald her numerisk i p'et. Men det er sådan nogle ting, vi kommer tilbage til senere. I hvert fald så ser I pludselig, at vektorrum spiller en rolle igen her. De af jer, som er interesserede, kan spørge mig over ved øvelserne. Jeg kunne have sat et lille eksempel på mere i forbindelse med det her, fordi det viser sig, at vejen fra det, vi snakker om her, og så over til at forstå den teknologi, der ligger bag, for eksempel MP3-afspillere og mobiltelefoner osv., den er ikke ret lang fra det, vi har lavet her, og så over til de der anvendelser. Så jeg tænker mig at gennemgå sådan noget senere i kurset, men de af jer, der gerne allerede nu vil have en fornemmelse for, hvad det her egentlig har at gøre med altså MP3-afspillere, telefoner osv., signaloverføring i den sammenhæng, I kan spørge mig allerede i dag ved øvelserne. Det her det er jo så det første eksempel. Lad mig give et lille eksempel mere på, at vektorrum er interessante. Og det kunne jeg så formulere som et spørgsmål til jer. Hvis vi vender tilbage til Fourier-rækkerne, hvornår er det så lige, at Fourier-rækkerne er veldefinerede? Hvad er det for nogle funktioner, for hvilke vi kan opstille Fourier-rækker? Så er der en af jer, der kan huske det? Det er et lidt barsk spørgsmål at stille her lige den første dag i semesteret, fordi godt nok har vi arbejdet meget med Fourier-rækker i løbet af matematik 2, men lige præcis den lille betingelse, som jeg... Ja, hvad siger du? Har du bud? De skal være periodiske. De skal være periodiske. Og hvad er den næste betingelse? Stykkevis differentiabel er faktisk ikke nødvendigt. Stykkevis differentiabilitet er sådan noget, der kommer ind, hvis du vil fortælle, hvad Fourier-rækker konvergerer imod. Så det er ikke nødvendigt for at opstille Fourier-rækken. Hvad siger du? Jeg tror, der står i bogen lidt. Det er L-I-A-N fra minus. Der kommer nemlig et af de samme rum ind, og det rum, det hedder L2, og så fra minus pi til pi. Det er fuldstændig korrekt. Og det er ikke en betingelse, vi på noget tidspunkt har arbejdet med, men den står faktisk i bogen. Og så vil I se, at det her rum, det faktisk er helt parallelt til det, vi taler om her. Det er nemlig mængden af funktioner fra minus pi til pi ind i de komplekse tal. Og så står der så, at integral fra minus pi til pi, f af x numerisk i anden dx, skal give os noget endeligt. Så det er korrekt. Så det er to eksempler på vektorrum i hvert fald. Nu kan I så selvfølgelig sige, at det her det lyder måske ikke særlig anvendt for jer, men grunden til, at vi indførte Fourier-rækker, var jo, at vi gerne ville have et redskab til for eksempel at løse differentialligninger med. Fourier-rækker er et redskab, som vi bruger i praksis i matematikken. Andre eksempler, dem vil jeg så ikke gå så meget i detaljer med lige nu. Men jeg vil godt lige nævne to andre vektorrum. Så det første af dem, kunne man sige, det kunne man sådan set have nævnt med det samme. Nemlig det, som I altid har arbejdet med, Rn. Grunden til, at jeg vil nævne det igen, er, at Rn har en vigtig egenskab, som er den, vi kommer til at snakke om hele dagen i dag. Nemlig, at det er udstyret med et længdebegreb. Så og et længdebegreb, det betyder, at vi har et mål for, hvor store vores vektorer er, altså i andre ord, hvor lang er en given vektor. Og det begreb, som I har, er jo, at hvis I har en vektor x, lad mig lige skrive ned, hvordan den ser ud, så hvis den sidder i Rn, så hedder den jo så x1, x2, op til xn. Så længden af en vektor er jo så givet ved, at vi kigger på summen af koordinaterne numerisk i anden, det vil sige summen af xk numerisk i anden, k
lige med en op til n. Og så skal vi huske at tage en kvadratrod af det. Så det er den helt sædvanlige måde at regne længder ud på. Det sidste rum, jeg gerne vil nævne, er, hvis vi kalder det her eksempel A, så eksempel B, der kunne vi jo gøre præcis det samme, men med komplekse vektorer i stedet for reelle vektorer, så vi kunne kigge på Cn. Og for Cn kunne jeg på præcis samme måde skrive en længde op. Det vil jeg så ikke gøre. I stedet for så vil jeg nævne et af de andre begreber, som vi kommer til at kigge rigtig meget på i kurset, nemlig at Cn er udstyret med et indre produkt. Og det er nok noget, som man normalt ikke snakker ret meget om på matematik 1, det her med indre produkter for komplekse rum. Men jeg skriver det bare ned for jer, og vi kommer tilbage til det i løbet af kort tid i kurset. Så jeg siger det bare her, at det har et indre produkt. Altså et skalarprodukt. Og måden det er defineret på, er, at hvis vi tager to vektorer, den ene kalder vi bare x, den anden kalder vi y, så er skalarproduktet, som jeg vil skrive på den her måde, med sådan to trekanter, der vender hver sin vej, det er defineret som summen fra k i med 1 op til n, og så skal I tage den k'te koordinat for x, og så skal I gange den k'te koordinat for y på, men I skal huske at sætte en kompleks konjugering på yk, fordi det er et komplekst vektorrum. Så må jeg lige høre, hvor mange af jer har set præcis det her indre produkt på scenen. Jeg vil godt lige vide, hvad er status for jeres udgave af matematik 1. Så det er cirka halvdelen af jer. Ja. Godt. Men vi kommer tilbage til det. Specielt det her med den komplekse konjugering i løbet af kort tid. Så I skal ikke spekulere for meget på det lige nu. Nu har vi så selve vektorrummene. Og inden vi går videre med det, teorien egentlig skal handle om i dag, så er der lige en enkelt ting mere, jeg vil sige, som repetition. Nemlig spørgsmålet om, hvad er et underrum af et vektorrum. Så lad os skrive det op formelt i form af en definition. Så et underrum W af et vektorrum V det er per definition en delmængde af V, som i sig selv udgør et vektorrum. Når jeg nu går over og regner opgaverne, så vil jeg opleve, at underrum faktisk nogle gange bliver brugt på en lidt anden måde. Der er en hel masse opgaver, hvor I skal vise, at et eller andet er et vektorrum. Og så går I selvfølgelig umiddelbart hen og kigger på definitionen i bogen. I kigger på den, som jeg skrev op, definitionen 1, 2, 1. Og så kigger I på alle de her 8 betingelser, der står, som skal være opfyldt for, at man har et vektorrum. Og så kunne jeg forestille mig, at nogle af jer tænker, at dem har I ikke rigtig lyst til at tjekke efter i praksis, fordi der er rigtig mange betingelser, man skal kigge på. Og det, man så gør i stedet for, er faktisk tit at gå hen og sige, det rum, vi skal vise er et vektorrum, det er faktisk et underrum af noget, vi allerede ved er et vektorrum. Og det er meget, meget nemmere at gøre det på den måde, fordi der gælder en sætning, som jeg også tror, I har set før, og ellers så kommer faktisk til at bevise den i dag med øvelserne. Der gælder noget, der hedder lemma 1, 2, 7. Og det lemma siger, at en delmængde, hvis vi forestiller os, at vi har en delmængde, en delmængde W af vektorrum V, er faktisk et underrum hvis, og det I så vil se er, at her behøver vi faktisk kun at skrive en enkelt betingelse op. Betingelsen er nemlig, at hvis vi tager to elementer, der sidder i rummet, og så danner lineare kombinationer, så får vi igen et element, der sidder i rummet. Så det vil sige, at betingelsen er, at alfa gange v plus beta w sidder i w for alle valg af alfa og beta i de komplekse tal, og alle v og w, der sidder i w. Så det betyder, at hvis I vil vise, at noget er et underrum,
så skal I altså bare vise, at hver eneste gang, I tager to elementer, der sidder i rummet, og I så laver lige præcis den lineære kombination, der står her, alfa v plus beta w, så får I igen noget, der sidder i rummet. Det vil sige, at vi har en eneste betingelse, vi skal have opfyldt. Det betyder også, at hvis I får en opgave ved øvelserne, der siger, at I skal vise et eller andet af et vektorrum, så i stedet for at tjekke alle de her betingelser, der står for noget af et vektorrum, hvis I så kan opfatte jeres rum som indlejret i noget, der i forvejen er et vektorrum, så kan I vise det ved simpelthen bare at tjekke den her ene betingelse efter. Så jeg kan godt sige det helt ærligt. Jeg tror ikke, der er et eneste sted i bogen, hvor jeg spørger om, at noget er et vektorrum, hvor jeg faktisk alvorligt mener, at I skal tjekke alle de der otte betingelser igennem. Jeg er ret sikker på, at i samtlige opgaver i bogen, der er tanken, at I skal gå over og ligesom indlejre det i en større mængde. Og det vi ser er, at der er et eksempel. Nu vil jeg ikke lige fortælle jer, hvad det er for et eksempel, men der er faktisk et eksempel i bogen, som sørger for, at stort set alt, hvad vi kigger på, bliver lejret ind på den måde, som jeg taler om her. Så hvis I ikke lige kan finde det eksempel, så inden I går i gang med at tjekke alle de otte betingelser, så prøv at spørge mig eller spørge hjælpelærerne, når I kommer derover. Lad mig prøve at vise jer, hvor hurtigt det er at anvende den her, i stedet for at tjekke alle betingelserne efter. Så lad os kigge på noget, vi kunne kalde eksempel 3. Der vil jeg så benytte lejligheden til at indføre nogle funktioner, som vi ikke har kigget på før, men som vi kommer til at kigge ret meget på her, nemlig dem, der hedder trigonometriske polynomier. Så et trigonometrisk polynomium, det er simpelthen en funktion på en bestemt form. Og måden den skal se ud på er f af x lige med, og den skal simpelthen være en endelig lineær kombination af komplekse eksponentialfunktioner. Så det skal være en sum på formen, summe, og så nogle koefficienter, og så kommer der nogle komplekse eksponentialfunktioner. Så et eller andet e i k x. Det vigtige er så, at det skal være en endelig lineær kombination. Vi må altså ikke lægge uendelig mange eksponentialfunktioner sammen, som vi er vant til for Fourier-rækkerne. Vi må kun kigge på en endelig sum. Så det er altså en sum startende med k lige med et eller andet n1, og så op til et n2. Og det jeg så påstår er, at mængden af trigonometriske polynomier er et vektorrum. Er der en af jer, der kan give et argument for det i nogle få ord? Hvad siger I til det? Kan vi gøre rede for det? At det er et vektorrum? Eventuelt, hvis som jeg siger, at fortælle, at det er et underrum af et fast rum. Asger? Ja, man kan sige, at det må være et underrum af CUN, som er et vektorrum. Ja, nu ved vi så alle, hvad CUN er for noget. Det er mængden af funktioner, der er vilkårligt ofte differentiable. Det er fuldstændig korrekt. Så det vil sige, at du indlejer det her som et underrum af det rum, der består af uendelig ofte differentiable funktioner. Hvad nu, der sidder nogen her i rum, som aldrig, altså i det her rum, det fysiske rum, som aldrig nogensinde har hørt om C-uendelig? Behøver vi så lige præcis at tage C-uendelig? Kunne vi ikke have taget et vektorrum, som vi alle sammen kender?
Så det er fuldstændig korrekt. Jeg vil bare formulere det på en måde, der er lidt mere generelt, og som i virkeligheden også kommer til at røre lidt ved det eksempel, som jeg egentlig havde sagt, de skulle finde selv. Hvad nu, hvis vi simpelthen kigger på mængden af alle funktioner på den reelle akse? Det er jo sådan set det, der ligger bag det vektorrum, du nævner. Så hvis vi som udgangspunkt tager det vektorrum, der består af alle funktioner, defineret på R, og som afbilder over i de komplekse tal. Det er et vektorrum i sig selv. Og så siger du, at for at tjekke, at det her, at den her mængde udgør et vektorrum, så skal vi bare tjekke, at det er et underrum. Det vil sige, at vi skal bare tjekke, at den betingelse, der står her, er opfyldt. Og der vil jeg gøre lige præcis den del af det på nøjagtig den måde, du siger. Jeg vil ikke begynde at skrive det op i symboler, men jeg vil bare sige det i ord, at hvis man tager en linear funktion, som den står her, så betyder det jo, at man tager en funktion v, der er en sum af komplekse eksponentialfunktioner. Og så ganger man et alfa på den. Det vil sige, at alfa, det ryger så ind på de koefficienter, der står her. Så er det klart, at det første led, der står her, det er igen et trigonometrisk polynomium, fordi det er igen en funktion af den form, der står her. Og så lægger man en ny funktion til af samme form, og så får man lidt rod med, at indeksmængden bliver noget andet, fordi man har muligvis to forskellige summer her. Men igen, det der kommer ud, det vil i hvert fald være en sum af komplekse eksponentialfunktioner. Og det vil sige, så er den her betingelse, så er betingelsen, der står heroppe i vores lemma, opfyldt, og derfor så har vi et underrum. Så altså det korte argument her, så argumentet er, at den mængde, vi kigger på, den er et underrum af vektorrummet af funktioner som bare hedder f og som går fra de reelle tal og ind i de komplekse tal. Så det der står her, det er standard for den måde, I kommer til at bruge lemmaet på i alle opgaverne. Det jeg gerne vil nå at gøre nu inden pausen, er lige at vende tilbage til det, som jeg fik nævnt allerede her, nemlig et vektor. Et længdebegreb for vores vektorer. Så vi vil gerne kigge på rammen af helt generelle vektorrum, og så vil vi gerne indføre et længdebegreb på alle dem. Og det er så der, hvor det begynder at lappe lidt ind over, hvad nogle af jer har set på matematik 3. Så vi vil altså indføre, hvad vi kalder et længdebegreb på vektorrum. Så jeg vil bruge den samme symbolik, der står her, så de af jer, der ikke har set det før, det som jeg skriver ned, I kan så hele tiden tænke på det eksempel, som I har her, som et konkret eksempel på det abstrakte, jeg skriver ned herover. Så definitionen står i bogen. Så den siger, at det vi vil definere er det begreb, der hedder en norm. Så en norm, det er altså det nye ord her, en norm på et komplekst vektorrum. Og det her ord, komplekst, vil jeg gerne lige sætte i parentes. Fordi der er nemlig ikke noget som helst, der hinder for, at vi også kigger på en norm på et reelt vektorrum. Altså præcis sådan et reelt rum, som er inde, som vi har stående her. Men lad os lige vende tilbage til det om et øjeblik. Så en norm på et komplekst vektorrum. Så vi bare kalder V. Det er altså en afbildning som vi altså vil benytte symbolikken for herovre, symbolikken der siger de her to dobbeltstreger, så det er en afbildning som går fra vores vektorrum og ind i de reelle tal. Det ser meget abstrakt ud, når man ser den her skrivemåde første gang. Men det, der ligger bag det, der står her, I kan se, der ligger en lille prik inde midt i symbolet. Så det, der sker, er, at hver eneste gang, I tager et element fra jeres vektorrum og putter ind her, så skal det, der kommer ud her, det skal altså være et ganske almindeligt reelt tal. Så det her, det er simpelthen betegnelsen for vores funktion, og hver gang, vi så putter noget ind i funktionen, så kommer der altså et reelt tal ud. Ligesom herovre, hvor vi har stregerne her, og så hver gang vi putter et x ind fra herinde, så kommer der altså et reelt tal ud, nemlig det reelle tal, der står herovre. Så det skal være en afbildning, en funktion,
som så opfylder nogle betingelser. Der er tre betingelser, der skal være opfyldt. Nu skubber jeg lige tavlen, når jeg skal have dem. Den første er, en længde skal jo helst være noget, som er et positivt tal eller eventuelt 0. Så det vil sige, at hvis vi kigger på normen af en vektor v, så kræver vi, at der kommer noget ud, der er større end eller lige med 0 for alle v i rummet. Det vi også gerne vil have, er, at der skal kun være én vektor, som faktisk har længde 0. Det skal være 0-vektoren, så vi vil også gerne have, at normen af v, det er, at den lige præcis er lige med tallet 0. Det skal være nøjagtigt det samme, altså ens betydende med, at vektoren v er lige med 0. Det er i hvert fald noget, man vil forvente af et længdebegreb. Det skal være noget, der giver os et ikke-negativt tal. De betingelser, der så kommer på som betingelse 2 og 3, det er jo nogle matematiske betingelser, som jeg eller vi sætter på, fordi vi vil gerne have, at det længdebegreb, der kommer ud her, det skal have de samme egenskaber, som vi har herovre. Herovre har vi en hel masse gode egenskaber, som for eksempel en trekantsulighed, og at vi kan regne længden af, hvis vi ganger en vektor med en skalar, så ganger vi også bare længden med den samme skalar. Det er nogle af de egenskaber, vi har for det længdebegreb, vi har her. Og dem vil vi gerne overføre til den abstrakte ramme også. Og derfor sætter vi dem på som betingelser. Vi siger, at for at have en norm, så skal den her betingelse være opfyldt, og to betingelser mere, som altså sikrer, at vi kan regne med det her begreb på samme måde, som vi kan regne med længden heroverfra. Så de to betingelser, jeg sætter på, det er lige nøjagtigt dem, jeg har nævnt. Nemlig, at hvis vi gerne vil kigge på længden af en eller anden skalar alfa gange en vektor v, så skal det være præcis det samme som alfa i numerisk værdi gange v. Og det skal gælde for alle alfa i de komplekse tal, og det skal gælde for alle v i vores rum v. Og så er der måske nogle af jer, der spørger, hvorfor skal der lige stå et numerisk tegn her? Og forklaringen på det er, at hvis man tager en vektor v, og man så ganger den med den skalar, der hedder minus 1, så kan I se, hvis der ikke havde stået et numerisk tegn her, så er der stået et minus 1. Det vil sige, så er der stået et tal her, der havde været negativt. Så det numerisk tegn, der står her, det sørger altså for, at vi altid får en længde ud, der er positiv. Den sidste betingelse er, at hvis I kigger på længden af en vektor v plus w, så skal trekantsuligheden altså være opfyldt. Og den siger, at den her længde skal være mindre end eller lige med længden af v plus længden af w. Og det skal gælde for alle v og w, der sidder i vores rum. Inden vi tager vores pause, lad os lige vise det første resultat, som vi opnår for normeret vektorrum. Jeg tror, I kender det, der hedder den omvendte trekantsulighed for det rum, altså for RN med den norm, der ser sådan her ud. Hvis I ikke kender den, så forstyrrer det jer ikke, fordi nu kommer I til at se den helt generelt i rammen af generelle vektorrum. Så jeg vil lige formulere det som et resultat. Og det resultatet siger, er, at hvis I gerne vil regne på længden af en vektor v minus en vektor w, så er det altid større end eller lige med numerisk værdien af, og så skal I tage længden af den ene vektor minus længden af den anden vektor. Og det gælder så for alle v og w i rummet. Lad os lige få bevist det resultat. Så hvad er det, vi skal vise her? Vi skal vise, at den her numeriske værdi er større end eller lige med numerisk værdien af det, der står her. Men numerisk værdien af et tal, det betyder jo bare, at hvis tallet er positivt, så er det tallet selv. Men hvis tallet er negativt, så betyder numerisk tegn, at vi fjerner fortegn på det. Så det vil sige, at det at vise det ulighedstegn, der står her, det er præcis det samme som at vise, at for det første skal vi vise, at den størrelse, der står her, normen af v minus w, at den er større end eller lige med det, der står inde i her, altså normen af v minus normen af w. Men samtidig, hvis vi nu kalder det en ulighed a,
vi skal vise. Så skal vi også vise en ulighed B, som siger, at det, der står her, er større end eller lige med det, vi får, hvis vi skifter fortegn på det, der står her. Hvis vi indsætter et minus foran alt det her. Så det vil sige, at vi skal vise, at normen af V minus W er også større end eller lige med. Og så får vi minus normen af V minus normen af W. De her to uligheder er bare en anden måde at skrive den her ene ulighed på. Så lad os lige vise de to uligheder, der står her. Det interessante her er jo, at det eneste, vi har at tage udgangspunkt i, det er præcis de egenskaber, som vi har for norm heroppe. Det vil sige, at vi skal på en eller anden måde gøre vold på de tre egenskaber, der står her, og så nå frem til, at de her to er opfyldte. Og et sted, man kan tage fat, vil faktisk være at regne lidt på bare normen af V i sig selv. Vi skal lave et eller andet, hvor vi kigger på normen af V, og vi skal relatere den til normen af V minus W og normen af W. Så spørgsmålet er, kan vi på en eller anden måde trække W fra og lægge det til igen? Og det kan vi jo, fordi vektoren V, den kan vi jo skrive som V minus W og så plus W. Så indtil videre har vi ikke lavet noget som helst, der har at gøre med normen. Vi har bare taget den ene vektor, der hedder V, og så har vi omskrevet den ved at trække en vektor fra og lægge den til igen. Så der er ikke sket noget som helst med normen endnu. Men nu står vi så her med normen af en vektor, og så kan I se, så indgår der pludselig flere forskellige led i den. Og der kan vi jo tillade os at opfatte V minus W som den første vektor. Og vi kan opfatte W som den anden vektor. Og grunden til, at det er en god idé, er, at så kan vi jo gå tilbage og kigge på trekantsuligheden, der siger, at normen af to vilkårlige vektorer er mindre end eller lige med normen af den første vektor plus normen af den anden vektor. Så det kan vi bruge med det her som den ene vektor og det her som den anden vektor. Så får vi, at per de antagelser, vi har i normaktionerne, så er det mindre end eller lige med normen af V minus W plus normen af W. Og så kan I se, hvis I skriver en lille smule om på det, så står der jo, at normen af V minus W, den er større end eller lige med, og så kan I simpelthen tage normen af V, og så trække normen af W fra. Så kan I se, så har I lavet et lille argument, som faktisk viser, at den første ulighed er opfyldt. Jeg skal bare sætte et par streger mere, så er den god nok, ikke? Så hvis vi sætter en streg her, og sætter en streg her. Tak, det var godt lige at få det rettet. Så der står normen af V minus normen af W. Det vi så mangler er at få vist den anden ulighed her. Og der viser det sig, at man kan lave et lille trick. Så hvis vi nu kigger på normen af V minus W, så kan vi jo bruge den regneregel, som vi har her under punkt 2. Vi kan gange med en skalar, som har længde 1. Vi kan sige, at det her det er det samme som længden af, og så kan vi tage minus 1 gange V minus W. Kan I se, hvis I bruger aktion 2, som vi har her i normbetingelsen, så er normen af alt det her, det er det samme som normen af V minus W gange numerisk minus 1, som altså bare er lige med 1, og så lander vi med det, der står her. Så det vil sige, der har vi altså brugt det, vi kunne kalde betingelse 2 i vores normdefinition. Men det, der står her, minus 1 kan vi jo gange ind på de to vektorer, så står der, at det er det samme som normen af W minus V. Men normen af en vektor minus den anden vektor, der kan vi jo gå op og bruge den, som står heroppe. Den har vi jo vist for vilkårlige vektorer V og W. Det vil sige, at heroppe kan vi faktisk bytte om på rækkefølgen. Vi kan kalde vores vektorer, som vi har lyst til. Så altså med andre ord, den ulighed, der står her, kan vi anvende med V og W, hvor de bytter plads nu. Det vil sige, den ulighed, vi allerede har vist, hvis jeg lige sætter en lille pil, så bruger den her. Hvis vi bruger den med omvendt placering af V og W, så står der, at det her det er større end eller lige med normen af W minus normen af V.
hvis I kigger på det, så er det præcis det, der står her, fordi minus, og så minus norm W, det er norm W, og så står der minus normen af V. Og det vil sige, så har vi faktisk vist den anden mulighed også. Så kunne man tage sådan en lille firkant og sige, så er bevist afsluttet. Så nu skal jeg lov at gå ud lige inden i går. Jeg skrev her i parentes, komplekst vektorrum, og det er fordi, vi kan gøre det for komplekse vektorrum, men vi kan også gøre det for reelle vektorrum. Det eneste, der sker, hvis det nu viser sig, at vi har et reelt vektorrum i stedet for. Så hvis det her, det er, hvis det er reelt i stedet for, så skal I gå ned og kigge på lige præcis det eneste sted, hvor der indgår et komplekst tal, og så skal I erstatte det med de reelle tal i stedet for. Så har I den betingelse, som vi stiller op på reelle vektorer. Lad os tage vores pause. Og så, hvad skal vi sige, hvis vi mødes lige et par minutter over to igen, så tager vi anden halvdel.